Når du cykler i skole, stiller cyklen og låser den. Hvad gør du så med cykelhjelmen? De studerende på Danmarks Medie- og Journalisthøjskole i Aarhus efterlader den ofte på cykelstyret eller i kurven, helt uden at låse den fast. Se selv. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at folk ikke låser deres cykelhjelm fast, fordi de går så meget op i at skulle låse deres cykel, fordi de gerne vil passe på den. Men cykelhjelmen, den smider de bare i cykelkurven og lader den hænge på styret, og det synes jeg ikke rigtig giver nogen mening.